Jeg har faktisk, jeg skal til at spille den her bane her, hvor, hvor den hedder Parkour Mushroom, og jeg vil rigtig gerne bare lige lære den her bane at kende. Så lad os prøve. Så her, der er nogle forskellige ting her. Jeg ved ikke helt, hvad der står her. Inspiration. Ved du hvad? Ja, det er bare dem, der har skrevet, hvad vi lavede. Lad os bare gå videre. Lad os se, om der er noget parkour, vi kan lave her. Så det vi gør, det er, at vi bare hopper sted til sted, uden at falde. Ja, du ved. Parkour, parkour. Parkour. Seriøst. Okay, hvad fanden skal jeg gøre her? Okay. Så hopper vi her til. Op. Op her. Står der bare et skilt. Så skal vi op her. Og så tror jeg faktisk... Er det rigtigt det her, eller hvad fanden gør jeg her? Okay, det kommer måske til at tage noget tid der. Og det går ondt. Okay, jeg har nemlig aldrig prøvet sådan nogle her Minecraft parkour-agtigt noget før. Så det er bare en video, jeg rigtig gerne vil lave om det her. Fordi jeg har næsten ikke lavet noget før. Så det må være et interessant emne. Så ja, vi fandt vores vej. Men jeg faldt desværre, så jeg var nødt til at stoppe over. Jeg er ikke den bedste til det her, som jeg sagde før nemlig. Så lad os gå op og prøve igen. Jeg ser vores tid, og se om jeg kan klare den. Sådan her. Løber. Nu prøver jeg bare at løbe hele vejen igennem. Sådan her. Sådan der. Og så er jeg sikker på. Okay. Hvorfra skal jeg op igen. Lad jeg løbe derop, som jeg gjorde før. Så faldt jeg en gang til, mand. Det var ikke så godt. Så nu prøver jeg en gang til. Hvor jeg lige hopper op. Lige prøver at finde ud af, hvad fanden jeg skal gøre. Og så... Ja, der. Løb. Løb. Lad det lykkes. Okay, jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg skal lave her. Okay, jeg ved ikke helt, hvad der er galt med det her. Prøv mig bare frem. Så det er i hvert fald første episode, det her. Så... Ja. Og... Lad os håbe... Okay. Er det... Okay, det er fordi jeg jumper, når jeg hopper. Har lagt mærke til. Så jeg skal ikke jump. Jeg skal ikke lave alt muligt forkert. Jeg skal bare hoppe ganske normalt. Så jeg ikke... så den ikke reagerer på den måde. Så jeg skal bare lade den selv slaske mig op. Og nej. Nej. Ja. Så. Sådan der. Yes, vi fik. Så det er fikset, folkens. Så ja. Nej, mand. Vi skal starte helt forfra. Seriøst, folkens. Vi skal starte helt forfra, mand. Altså. Hvad fanden? Okay, kom nu, folkens. Vi skal nok klare den, men kommer til at tage noget tid. Kæft, det er svært. Man, det er ærgerligt det der. Vi skal starte helt forfra. Men med alle de folk, der bare bliver sure og smadrer deres controller og sådan noget. Så seriøst. Jeg er ikke den type, der smadrer min controller, men... Ja. Nu prøver vi igen. Alt det vi kan, skal bare prøves frem. Alt det vi kan, lad os bare prøve. Sådan der. Og... Okay, er det op? Okay. Er det herop? Okay. Så op her. Og ned der. Alright. Jeg er ikke helt sikker, hvor vi skal hen, nemlig. Faktisk. Så ned her, ned der, ned der. Okay. Jeg er lidt lost her, så vi må finde ud af, om
Der er en hemmelig vej eller noget her. Jeg tror, den viser os noget. Okay, op her, eller en meter? Skal jeg hoppe her? Jeg mener. Okay, men nu vil jeg altså prøve lige at snyde mig igennem her. Sådan der. Den drillede. Og jeg tjekker lige mappet ud, og så der er nogle gennemveje. Hvis ikke, så går jeg tilbage til samme. Men det her, det er en parkour-video jo. Det er ligesom der laver på TikTok, så er det bare i Minecraft-version. Så ja. Men den her map, den er lidt for svær, synes jeg. Men ved du hvad, lad os gå igennem den så meget som muligt, indtil jeg giver op. I er velkommen til at gå ind og følge mig og like mig, hvis I vil. Men sojabønner, sojabønner, sojabønner. Det her vi startede. Så skal vi herop. Så vi startede her. Okay. Ja, vi startede her. Come on. Let's prøve os frem. Come on, folkens. Let's prøve os frem. Lad mig give op, mand. Jeg skal aldrig give op med at lave parkour. Nu styrke, mand. Og så lige skal jeg bare mokke græde på kamera. Så. Ja. Okay, folkens. Prøver jeg en gang til. Og præcis samme sted, så falder jeg ned, mand. Okay. Jeg prøver igen, folkens. Ja, og så falder jeg baglæns ned. Hvor der jeg prøver igen. Seriøst. Så. Come on. Come on, folkens. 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 Jeg skal starte forfra. Kæft, mand. Jeg er ikke så god til kur i spillet her. Det er også første gang, eller anden gang, jeg har prøvet det her. Jeg kan huske de første baner i det gamle Minecraft. Det var nemmere. Okay. Okay. Stamina. Okay, lad mig tænke mig godt om. Den siger, jeg skal hoppe derover. Okay, lad mig tænke mig godt om. Ja, der er en lille smule lost her. Okay. Og jeg har fat i den nu her. Sådan der. Skal vi skynde os. Mand. Så faldt vi ned. Kæft, det er en svær bane, mand. Hvor der jeg prøver en gang til. Vi bliver bare ved inden så lang tid for entertainens skyld. Jeg skal nok sige til mig, når jeg giver op. Hvis jeg kan mere, ikke? Så bare bande i min kommentarfelt. I er velkommen til at skrive. Slapsvøn, så alt det der. Men jeg prøver mig frem, okay? Bare vis den kærlighed, hvis I vil. Hvis I gerne have flere videoer, hvor jeg bare dummer mig i, og kan vinde det her spil her. Mand. Bare skriv en masse grumme kommentarer til mig. Helt ærligt, mand. Come on, man. Kan jeg ikke bare lige vinde? Kom nu. Jeg vil rigtig gerne lige vinde det her spil her. Mand. Okay. Fanden skete der lige der?
Og det gik godt, den jeg danse. Je m'appelle, den jeg danse. Mand. Prøv igen og igen. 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 Okay. Shit kebab, mand. Nå, fonds. Jeg vil sige det her. Det var for den her tid her. Så jeg laver en episode 2 af den her samme bane. Og hvis I rigtig gerne vil have at lave nogle andre videoer, så bare sig til, hvis det skal være et andet spil. Måske Fortnite, Terraria, Minecraft, Call of Duty. Men jeg siger bare, jeg har en ældre computer, så Minecraft og Counter-Strike kan jeg godt streame. Men jeg vil bare lige fortælle jer, det er ikke alt jeg kan spille, fordi jeg skal opgradere min computer. Men jeg har i hvert fald lavet lidt entertainment for jer. Så hej friends. Hey! Hey!